Hej Frederik. Hej Hugo. Jeg må godt nok sige, at du ligner meget din bedstemor. Hold din kæft, hun er sgu da på galeanstalt og grimhedsanstalt. Det vidste jeg da godt, det var da derfor jeg sagde det. Hold kæft, din fede lille nar. Skal du have nogen bank? Juhu, så finder jeg lige min AK-47. Jeg finder da bare lige mit legetøjs baseballbat, så kan du fandme komme an. Oh shit. Men min far kan bare tæve din far. Jamen, din far besvimer da bare efter et blowjob. Fuck dig, dit fladpik. I det mindste kan min far da få røven op af lokummet. Hvad så? Det skulle da ikke min far og mors seng, der ryster hver nat. Din lille, nu skal du kraftedeme få. Tag den. Den der, lille svin. Du ramte mig ikke. Fuck dig. Nu kommer baseballen der bare. Home run! Nu for fanden, dit lille svin. Du skal sgu da ikke gokke mig om det noget, dit dumme svin. Hvad fanden tænker du på? Nu har jeg sgu da fået hjerneskader, når du syr om det bolden. Nu skyder jeg dig med diller, nej, jeg mener dittel. Men det er lige meget, jeg vil gå fejl, fordi du er død nu. Nå, så er han sgu død. Nej, hvad er det? Jeg kan mærke, når det kommer direkte op i hjertet på mig. Hvad er det? Nej, jeg tror vist, ja. Cut. Ved du hvad, jeg tror faktisk, de døde rigtigt. Små børn, vi er nødt til lige at slukke tv'et og afsendelsen. Så, ved du hvad, jeg tror faktisk ikke, I kommer til at se noget til Hugo og Frederik i den næste lille fremtid. Men I kommer i hvert fald til at se til os. Jeg mener Mr. Hager 62 og... Mr. Total Spy. Ups, det